Hej guys! Hej YouTube, mener jeg. Hej YouTube! Det er min ven, du kan høre, Nikolaj. Jeg har nok set vores filme, men det her det er en anderledes server. I har nok måske set vores filme, hvis I kigger rigtig godt på den her, på vores film. Så har I nok set alle vores film. Nå. Men i dag vil vi se rundt i vores hus. Hvor har vi cookies? Der er cookies. Vi har lavet alt det her selv. Vi har også lavet det her fængsel. Det var fordi vi fandt en spawner. Det er mig. Ja. Så har vi lavet alt det her selv. Er det ikke mega sejt, alt det her? Det har vi bare lavet helt selv. Jeg er bare... Og det er vores server, men vi har ikke brugt kreativ, for vi synes, det er synd for alle de andre. At hvis nu de ikke får lov til at... fordi hvis vi nu får lov, og de ikke får lov, så er det mega ærgerligt for dem. Herinde er mit værelse. Her sover jeg så. Her er et billede. Så herinde er alle vores sko og alt det der. Jeg ved det godt. Og så heroppe er der et eller andet. Det er en bogkiste, hvis I nu vil få tid til at læse en bog. Men hvis I smadrer det her i vores server, ikke også, så bliver I bandlyst på serverne også. Fordi vi vil nemlig ikke have, I smadrer vores hus. Vi har virkelig brugt lang tid på det. Vi brugte faktisk en hel nat. Fordi vi skulle også lave den her grot hernede. Den vil jeg lige vise jer rundt i. Der er vi spawneren. Se, så har vi alt vores diamond her. Det er mine to, dem her.